Boa noite, irmãos. Mas tu læser nogle dues, ikke? Ja. Ja, men det er... Jeg læser på, så ser det ud som om, der er isolationskontrol. Det er sandt i øjeblikket. Det er det ikke. I snakker det... I snakker DSB-sprog og Danmarks-sprog. Jeg har signal 1 i computeren. Så har jeg også styre ud af computeren. Vis det. Jeg har ikke noget signal 1, jeg kan se det. Men når man så er lige i udgang, Så var her i foråret, hvor det er her.
der har vi til et kontrakt ned i Rolde, nej, Rolde er jo også en nulmaskine. Og der er det bygget så. Og give mig tale i næsten der. Der mangler tale. Åh. Ja, og der er grine, så det hedder jeg godt. Så han glemte at tage det med dem. Så ringede jeg til dem og spurgte dem ikke, at de kunne sende. Nå, det er ikke nogen udsendt. Jeg sagde, det er det. Det var et projekt, ikke? Det er et hængt år, så der sker ikke en skid med. Typisk pos, men kæft, man, ikke? Det er bare de effektive, man. De fik både navn og adresser i en. Ja. Altså, når man køber sådan en æske til 1000 kroner, så skal jeg tage tavler, fordi den skulle være med. Ja, det er for ringen. Og så, vi sender det, ingen problem, nej. Bare lad være med at komme ind, så kan det ikke noget. Jo, men hvad gør man så, så siger jeg næste gang, så du er målet mere, det der. Super, bye.